I Art Hotel udvikler vi idéer og laver projekter inden for scenekunst. Det starter med en idé til et emne, eller også så er det en teknisk ting, som kunne være spændende at prøve af. Det er vigtigt for os, at indholdet i de projekter, vi arbejder på, er relevant. Altså at det på en eller anden måde er noget, der berører os som mennesker nu og her i den tid, vi er i. Det synes jeg er super vigtigt. Vi arbejder altid med at undersøge, hvilke digitale muligheder der er i et projekt. Altså hvilke digitale greb man kan bruge for at formidle historien bedre. Vi arbejder meget med video i vores projekter, altså både video som scenografisk ramme, eller video som medfortæller. Og så bruger vi også altid musik som sådan et stemningsskabende element, og som motor og fremdrift. Og alle kan jo forholde sig til musik. Ligesom det er meget tilfredsstillende at skabe sådan en kontrolleret helhed, hvor man har musik og video og timingen og det hele er stramt og kører og sådan. Lige så vigtigt synes vi også, det er at have det her moment, hvor at der ligesom sker noget helt andet. At det ikke er i kontrol, hvor vi har det publikum, der nu er der, og få dem med ind. Og det er vel egentlig også det eneste trumfkort, man har tilbage i dag, altså i det at mødes fysisk, at jamen, det var det, der skete lige den her aften med lige de her mennesker. Vi vil hele tiden tænke nye elementer og aktiviteter ind i samspil med projekterne, så de også kan få et efterliv langt ud over teatersalen. Altså det, som jo er det allervigtigste, er jo, at det vi laver rammer folk. Altså det flytter et eller andet. Det behøver ikke at være på en helt store plan, men på en eller anden måde flytter noget folk. Ellers så er det jo ikke godt nok.